Så har vi et lille elmetræ. Og det er en cirka 20 år gammel, som står i en blå hattori-skål. Og som I kan se, så den her bonsai, den er i fuld gang med at springe ud med meget, meget fine små blade. Og det er gået rigtig, rigtig stærkt den sidste uges tid med al den sol, vi har haft. Der har nærmest været skyfri himmel, så det er lækkert. Og den har en rigtig fin grenstruktur også, og formen på den her bonsai, den minder faktisk lidt om, hvordan elmen de vokser i naturen. Så er der en dansk klassiker, en europæisk lærk, og det er en Yamadori fra Allerød. Og Jens har haft det her træ i, det er nærmest helt tilbage fra dengang han startede sin bonsai-rejse. Og det var næsten engang, at antikke møbler, de hed faktisk bare møbler. Ikke Jens? Og den er udviklet på sten, efter træet den blev gravet op. Så har vi en japansk sortfyr, som er 6-7 år gammel cirka. Den står i en japansk glaseret skål af Saida Ibui. Og den her stilart, den hedder Literati, og det er en stilart, der blandt andet er kendt ved en høj, slank silhuet, og hvor der ikke er så meget løv på selve træet. Og det er jo et af de træer, man betragter som et feminin træ. Og det her træ, det er nystylet, så der mangler selvfølgelig nogle små detaljer, og som det kommer til at vokse over de næste 2-3 år. Og vi starter med den lille japanske sortfyr. Og som I kan se, det er et rigtig fint lille træ. Prøv at lægge mærke til den flotte snude stamme, der er, og de helt, helt små nåle. Det er nok lidt svært at vurdere størrelsen, når man kigger på sin skærm derhjemme. Men jeg prøver bare lige, jeg sagde godt nok ikke, at jeg vil gøre det i dag, men jeg prøver lige at sætte hånden ind ved siden af, og så kan I faktisk se, hvor lille det er. Og lidt fun facts omkring de her træ, så er det købt The Ueno Green Club i 2017 i Tokyo. Og så er det jo så sidenhen blevet stylet af Jan, som også kigger med. Hej Jan! Hej smukke fyr, det må være mig. Jeg tror det var sort fyren, men okay. Nå, var det sort fyren? Nå for søren, jeg tror det var mig. Så har vi en rigtig fin lille ahorn, som er en femstammet lille klomp-style ahorn. Og skålen den er japansk håndmalet, og kunstneren er ukendt. Prøv at lægge mærke til den flotte grå bark, der er på den her lille komposition, og det er selvfølgelig også en indikation på at træet, at det har nogen år på bagen. Og yngre ahorn, de er jo tit grønne i grønne stammen. Og den her bonsai, den er købt af Tomohiro Matsumi i Koryoen i Kyoto i Japan. Matsumi er en af Japans en af de mest anerkendte shogun bonsai mestre, som har høstet mange priser for hans arbejde med shogun træer. Og shogun, det er jo igen de helt små træer.
Så har vi en rigtig fin enebær af Jordi. Og det er en Juniper sinensis. Og det er en bonsai, som Jordi har haft siden maj 2019. Som er købt af Søren Meyer. Og det er måske lidt svært at se i forhold til den kvalitet, i forhold til både livestream og sådan noget, men det har en rigtig fin chai op langs stammen. Så har vi igen en japansk sortfyr. Den er en cirka 20 år, og den stammer fra Kinashi, som er et distrikt, der ligger det ligger måske en 3-4 timers kørsel udenfor eller væk fra Tokyo. Og jeg ved ikke, om vi kan zoome helt ind, I kan se, men det her træ, det har en fantastisk flot chai, som er meget krakeleret, og det viser selvfølgelig, at den her chai, den er blevet skabt for mange år siden. Så har vi en tostammet bøg, og det er fra Yamadori fra Sigi Bonsais efterårstur. Der står en rigtig, rigtig flot tokonamepot, som Emil har haft med hjem fra Japan. Og det her er jo igen en god lille komposition, der også viser netop det, at træerne behøver ikke at være 200 år for at være charmerende og stå rigtig flot. Så slutter vi af i solskin. Vi har en dværgvariant af en bjergfyr, som er Jordis. En Pinus Mogo. Og træet det er udviklet af Jordi i løbet af en 2 år nu. Og det er både i forhold til kronen og rodnettet og så videre, for at det selvfølgelig skal passe ned i en fin lille bonsai-skål. Og Pinus Mogo, det er et robust træ, og selvfølgelig også derfor et godt træ for begyndere.
I må endelig byde ind, hvis I har spørgsmål. Forskellen på shai og jen er, en jen er en død gren, hvorimod shai, som man kan se her, løber langs stammen op her, og er en del af træet på den her måde her. Birken er mellem 10 og 12 år gammel. Husk nu altid, ikke gutter? Pas nu på hinanden derude og sprit hænderne af. Og det var hyggeligt, I ville kigge med. Det er jo sådan lidt en ny måde at lave en bonsai-udstilling på. Nu når vi ikke kan komme ud og mødes i den virkelige verden, jamen så er det den digitale verden. Så det kan være, der kommer en udstilling mere digitalt. Hvem ved? Men det var hyggeligt. Og pas godt på hinanden. Vi er jo også nogle fine gæster. Men ha' det godt, og vi siger hej fra Vesterbro i København. Ha' det godt. Hej.